Now you see it, now you don't. Hej, mit navn er Miriam, jeg er 21 år og er UMC-studerende. Jeg går med niqab. Surprise! Jeg synes, at forbud er diskriminerende og racistisk og islamfjendsk. Og jeg har bare den holdning, at hvis der er nogle islamfjendske eller sådan diskriminerende lov, så skal de ikke følges. Jeg elsker den her skjorte, fordi den er sådan, den er sådan helt pink eller sådan. Jeg begyndte sådan at praktisere islam, da jeg var 16 år, 15-16. Jeg ville bare gerne gå hele vejen og begynde med niqab også, fordi det er sådan en måde sådan, til at styrke ens spiritualitet. Det er faktisk et spirituelt valg. For mig er det bare sådan win-win, fordi jeg får gode belønninger for at gå klædt med det. Men det er også noget, jeg sådan godt kan lide at gøre. Hvem får du belønninger af? Jeg får belønninger af Gud. Det er vigtigt at sige, at jeg træner i et kvindefitnesscenter, så jeg træner ikke i min rom, jeg træner i normalt træningstøj. Det værste ved at have niqab på, det er faktisk nok sådan en tandleje, man kan få. Så bliver man bare brun, og så når man så kommer hjem og tager den af, så er man bare sådan hvid i resten af ansigtet, og det ser bare mega dumt ud. Jamen før forbud kunne man jo ligesom sige, at der har folk ikke ret til at komme op til dig og sige noget. Folk, altså politiet, beskytter dig. Jeg betaler skattekroner til, at de skal beskytte mig, ikke til, at de skal kriminalisere mig. Men efter forbud, så føler jeg mig jo sikker længere, fordi jeg har ikke noget argument over for nogen som helst. Der er mennesker, der kopierer politikernes retorik og bruger den imod os jo. Før forbud, der kunne jeg måske bare ignorere det og bare sidde, men nu skal jeg tage stilling til, om der bliver ringet til politiet. Så hvorfor mener du, at du er hævet over loven? Ikke fordi jeg føler mig hævet over loven, men fordi at jeg ligesom alle andre mennesker skal have lov til at gå klædt, som jeg vil. Jeg skal have retten til at bestemme, hvordan jeg gerne vil gå klædt. Og hvis man i Danmark siger, at der er religionsfrihed, så skal man også leve op til det. For ellers er det jo løgn. Jeg kan godt forstå, at man har den her mentalitet med, at lov skal overholdes. Og jeg overholder også lov. Altså, jeg har en pletfri straffeattest. Jeg har aldrig nogensinde gjort noget ulovligt. Udover at gøre niqab. Når det er, jeg går ud på gaden, så plejer jeg sådan at kamuflere mig på sådan her. Så man kan heller ikke se mig sådan. Man kan ikke se, hvis man kommer bagfra, at det er en, der går med niqab. Men det bliver så ret meget, så man skal lige holde på hætte og niqab. Bliver man sådan lidt paranoid? Jamen det gør man helt sikkert, også i hvad det er, klasselokalet. Så når, lige når jeg hører sirener, så lukker jeg vinduet med det samme. Men man kan mærke, at det er ens hjerte, der begynder at banke, og man får en mulig sådan skrækforstillinger om, at nu kommer politiet ind, og hvad skal man nu gøre? Men indtil videre har du ikke fået nogen bøde? Nej, det har jeg ikke, og det er jeg rigtig glad for. Thank God. Vil der være noget, der kunne få dig til at smide ind i kappen? Altså, nej. Ikke lige nu, hvor jeg tænker over det. Men det kan godt være i fremtiden, at jeg tænker, nu har jeg gået med niqab i 10 år, og nu vil jeg gerne prøve at tilbyde Gud på en anden måde. Men så skal det være egen fri vilje. Det skal ikke tvinges af mig. Jeg er bekymret for min fremtid i Danmark. Selvom jeg har rigtig meget at byde på, jeg er i gang med en rigtig høj uddannelse, og jeg vil rigtig gerne bidrage til Danmark. Men jeg føler mig bare meget ekskluderet, og at Danmark ikke vil have mig. Vil dit liv ikke bare være meget nemmere, hvis du ikke havde niqab på? Det kan godt være, at det havde været nemmere, men for mig er der ikke mening med livet, hvis det er, at man ikke kan stå ved det, man tror på. Hvad det hedder, stå ved sine principper og sin valg, og være stolt over det. Altså, jeg gider ikke at leve sådan i frygt og så videre, bare fordi der er nogle politikere, der skal køre en hets imod muslimer. Men du bliver jo ikke mindre religiøs af at tage den af, gør du? Nej, det gør vel ikke. Altså, der er ikke noget galt i at tage den af, men det er bare min tro, så bliver min tro, den bliver bare styrket af, at jeg har den på.